Okay, så er vi klar igen, og i dag er det så mandag den 18. Jeg sagde godt nok også, det var den 18. i går, det var jeg tog fejl af dato, men det er i dag, det er den 18. Og jeg vil bare sige, jeg har haft en fantastisk dag, i dag, jeg har haft en god dag på arbejde, og lige været nede og træne. Og hvis I synes, der er lidt baggrundsstøj, så er det jo fordi, jeg i dag ikke er alene, men lige har haft sæsonstartsmøde med mine U19-drenge. Wow! Sådan ser det ud. Fantastisk. Ind til højre, det er en dreng, hun har bare langt hår. Så skal vi lige sige dagens drikkevarer. Det er jo, kan vi lige se her? Bum bum. Energidrik, og det er jo fordi, at det er jo meget upcoming hold det her. Og jeg vil sige, at dagens drik er jo faktisk dedikeret til en af holdets spillere, som faktisk en af holdets teknisk dygtigste spillere, som i sin unge karriere faktisk allerede havde fået opkaldt en gade her i Åbybro efter sig, Østergade. Og altid inden kampen, så drikker han altid energidrik. Så det er derfor. Frederik Østergaard. Den er til dig. Nå, vi ses i morgen. Hej.